Det var skønt at vågne i sit nye hjem. Svigerfar og svigermors kælder var fuldt møbleret, og man kunne rigtigt mærke, at de interesserede sig for os. Når man bor tæt sammen, er man mere afslappet og viser, hvordan man er inderst inde. Og det kan godt være, at det bare er mig, men det er som om de sure pligter bliver sjovere, når man er flere om dem. Så hvorfor skulle man få sit eget, når svigerfar og svigermor alligevel har alt, hvad man har brug for?